Peter, hvordan vil du beskrive dig selv? Er du grundtvigianer? Jeg føler selv, at jeg er grundtvigianer, også i kraft af min opvækst. Min far var grundtvigianer, min mor kom fra Indre Mission, så jeg er faktisk folkekirkelig sådan opdraget med våbentilstand, men jeg er grundtvigianer. Hvad vil det sige at være grundtvigianer? Jeg blev spurgt af en journalist for snart 7 år siden, og tænkte meget over det, og så til sidst så kom jeg frem til, at der skal være højt til loftet og åbent til himlen. Så vi er åbne over for budskabet, der kommer ovenfra. Eller man kunne sige på en anden måde, som vi synger hver eneste år, nytårsaften, at man skal opleve og oplyse vort høje nord. Altså man skal live op og lyse op. Hvis man har det godt sammen i de fællesskaber, man indgår i, jamen så kan man også oplyse og lyse op. Og det har været sådan en nøgle, også da jeg var højskoleforstander på Fyn. Hvad vil det sige at være præst i en grundtvigsk valgmenighed? Jamen det er jo faktisk, de grundtvigske valgmenigheder er faktisk de ældste menigheder efter grundloven. Der kom en valgmenighedslov i 1868, som var en del af den frigørelsesbevægelse, som kom i kølvandet på nederlag i 1864. Og at være præst i en grundtvigsk valgmenighed, det er at være præst for en menighed, som har valgt selv at stå for det hele uden statsstøtte. Men man er en del af folkekirken. Man er en legitim del af folkekirken. Hvilken slags folkekirke vil du gerne se, vi får? Altså det er ingen hemmelighed, at for mig er det folkekirke for neden. Jeg ser ikke noget alternativ til sogne. Det er ude i det yderste led, som man siger. Men for mig er det yderste led det vigtigste led. Det er det, der samler kæden. Jeg har brugt det billede, ligesom med madpyramiden, jamen så er sognene for neden. Store sogne, og jeg har været forstadspræst i et sogn med 7.000 folkekirkemedlemmer, og små sogne, som nu, hvor jeg er i en menighed, der har 1.100 medlemmer. Det er alt sammen i den forskellighed, at man kan videreudvikle folkekirken. Man kan ikke gøre det ved en folkekirke for oven. Og det er lidt det valg, vi står i øjeblikket, hvor vores kirkeminister Manu Sareen har nedsat et udvalg til at se på de mekanismer, som er i folkekirken, og komme med forslag til fornyelse. Og der bliver det spændende at se, hvor vej man går. Ja. Hvor stor skal et sogn være, for at det kan fungere? Jamen det er der faktisk ingen tal for. Og der var allerede nu under valgkampen i Haderslev, jamen der er der jo blevet sagt, at et sogn på 850 medlemmer kan have svært ved at eksistere, eller om det har en eksistensberettelse. Jeg kan godt tænke mig, at vi sidder i Vestervig, i det gamle tinghus. Jeg kan godt tænke mig at fortælle en historie heroppe fra. De danske provster holdt årsmøde. Der er godt 100 provster. De er vigtige aktører i det danske kirkelige landskab. Og de holdt årsmøde heroppe ved Slettestrand eller Tranum. Og efter at have diskuteret kirkepolitik, steg de 100 mænd og kvinder ind i en bus og kørte herned til Sydthy for at besigtige kirkerne her. Og man kom til et sogn, hvor der var, med en lille kirke, hvor der var 100 folkekirkemedlemmer, og menighedsrådsformanden var troppet op, og det var nok det største besøg, han fik i sin tid. Det var vel kun, hvis paven kom, at det kunne overgå de 100 danske provster, der stod ud. Og mine provstevenner fortæller så, at man spurgte ham, hvorfor, at det var ham, der var formanden. Så sagde han, det var, fordi jeg havde den dårligste undskyldning. Og de spurgte så til kirkelivet. Jamen, man havde en månedlig gudstjeneste, disse 100 mennesker. Og der kom mellem 15 og 25. Og så er det jo en levende folkekirke. Og provsterne sagde, at det var en kæmpe oplevelse. Og det er jo ikke et spørgsmål om vi er 100 eller vi er 7.000. Det er jo ikke det, der er spørgsmål. Det er et spørgsmål om der er en levende menighed. Og det var der i Thy. Altså, nogle af provsterne sagde, at hvis vi skulle så hjem til vores egne sogne og kigge på, hvor mange der skulle være i kirke procentvis, altså lad os sige 20%, ikke, af et stort sogn på 11.000, ikke? Altså så snakker vi altså om, at vi skal til at udvide kirkerne. Og derfor vil jeg ikke sige, det afhænger af, om man er i stand til at skabe liv for neden,
Og det vil jeg i alt beskedenhed sige, det er det, jeg selv i min karriere i det folkelige Danmark har været med til at skabe liv fra neden, hvad enten det var i en forstadskirke, på en højskole, eller nu i en valgmenighed. Og det er det aller vigtigste, så man kan ikke sætte et mål på, hvor store og små sogne skal være. Så løber man sig staver i livet. Hvordan skaber man liv fra neden? Det gør man simpelthen ved at aktivere folk. Altså vi har i mange år vi har måske ikke haft en folkekirke. Vi har måske haft en koncern. Altså vi har haft en funktionskirke eller servicekirke. Der har været nogle dygtige medarbejdere omkring kirken, og man har fået afviklet bryllupper og begravelser og konfirmationer. Og nu er det nok kommet dertil, fordi kirken er presset, og man har svært ved måske at besætte pladserne i menighedsrådet, at vi begynder måske også at gå ud og aktivere menigheden. Bede folk om at give en hånd med. Altså hjælpe lidt til her. Og på den måde, at man kommer til at føle et ejerskab til sin kirke. Er det ikke det, du gør til daglig i Valgmenighedskirken? Jo, altså vi har jo en 50-60 frivillige, som kører ud med kirkebladet, som er med til at gøre kirken rent til de store helligdage, som er med til forskellige aktiviteter. Og på den måde kan man alle steder aktivere folk. Folk vil meget gerne give en hånd med, hvis man spørger. Men det har vi ikke været vant til i folkekirken, men det er det, vi skal til. Fordi så er det næste led klar, når der er menighedsrådsvalg, så er der folk, der føler, nu det er deres tur, og de har en tilknytning til kirken. Hvad er det, der får folkekirken til at hænge sammen? Det er jo virkelig en ufattelig stor glæde, og vi kunne se det her i julen, at folk er kommet i kirke igen og igen. Og nok i de her tider, hvor der er krise, og det er selvfølgelig en trist baggrund, så er det nok, at folk har en glæde ved, at det er deres kirke. Man er døbt der, eller ens forældre er gifter, eller noget andet. Folk er meget, meget trofaste over for deres kirke. Og den her trofasthed, det er vores styrke. Det er jo faktisk meget, meget mærkeligt, at den danske folkekirke er en af de mest velfungerende kirker overhovedet, hvor vi har op imod 8/10 af befolkningen som medlemmer. Det er jo fantastisk. Tror du ikke, den ville fungere bedre, hvis vi fik en kirkeforfatning? Jeg synes, sporene de skræmmer. En kirkeforfatning. Jeg tror, vi får en kirkeforfatning. Lad os bare være ærlige og sige det. Jeg vil bare arbejde imod, at den bliver så omfattende, som nogen ønsker det. Jeg kunne forestille mig, måske ikke et kirkeråd, men så en kirkeforsamling bestående af 20-30 mennesker. De forslag, der har været fremme med 112 medlemmer af et kirkeråd, og der så skal afholdes kirkemøder, det bliver endnu en knast på et bureaukrati, som vi ikke kan styre. Og igen så bliver der indføjet endnu et led i det kirkelige system, i stedet for måske at effektivisere de led, vi har. Og så vil jeg også gerne sige, at sporene skræmmer. For hvis man kommer med en kirkeforfatning, en omfattende kirkeforfatning, og der er sågar nogen, der har sagt, at så skal dronningen ikke være medlem længere, og der skal mødes måske et folkekirkens hus i København. Jamen, hvis vi får disse sådan, tiltag af bureaukratisk tilsnit, jamen, så får vi bare endnu et led. Og hvis man kigger, og det er jeg nødt til at sige, hvis man kigger til Sverige, så ender det her med en adskillelse af kirke og stat. Og ved godt, alle fornuftige mennesker vil så sige, at jamen, selvfølgelig skal kirke og stat adskilles. Men det er en historisk tradition, og det har gjort denne her uformelle relation mellem kirke og stat, har gjort, at vi har en af de mest moderne kirker overhovedet. Ikke? Men vi fik kvindelige præster i 1948. Der er steder, hvor man stadigvæk ikke har kvindelige præster. Det var biskoppen i Odense, Ølgaard. Da Viborg-bispen ikke ville ordinere kvindelige præster, så kunne han da gøre det. Det var ham, der var den første til at opponere mod forfølgelsen af jøder. Så kunne han også give de kvindelige teologer frihed til at blive præster. Vi har fået en lov nu om vielse af mennesker af samme køn. Det har de heller ikke
nå andre steder. Og så er det sådan, hvis vi så får en kirkeforfatning, et kirkeråd og måske et kirkemøde, jamen så ender det som i Sverige, hvor de kan diskutere alting med dobbeltskroget tankskibe og økologisk skovdrift, og det er selvfølgelig, de har selvfølgelig mange skove. Hvordan vil du skrive det ind i en kirkeforfatning? Det behøver vi slet ikke. Altså, en kirkeforfatning er for mig at se næsten unødvendig. Jeg vil have en minimal kirkeforfatning, som kun vedrører, at vi får moderniseret forholdet mellem kirkeministeriet, stiftet, provstiet og sogne. Og der er masser af ting, som man kan lave en minimal løsning. Man behøver ikke at at have 122 eller 112 mennesker til at sidde og lave et sådan kirkemøde. Og man behøver ikke at lave den helt store kirkeforfatning. Vi har det i vores evangelisk-lutherske folkekirke. Vi har det allerede nu. Der er ingen grund til at udvide det. Der er så nogen, der siger, at vi har aldrig fået opfyldt grundlovens tanker omkring de ting. Men så lad os lave en minimal løsning. Hvis andre insisterer og siger, at vi skal have den kirkeforfatning, hvordan kan man så skrive koden ind i kirkeforfatningen? Jamen, den er der før. Altså, koden, den er der allerede nu. Man behøver ikke at lægge mere til. Den er i vores danske folkekirke. Den er en del af det. Og det er derfor, en kirkeforfatning og et kirkeråd og et kirkemøde vil bare betyde, at de ting, vi allerede nu er enige om, så bliver udfoldet. Men det er jo bare rammerne. Altså, folkekirken er jo bare rammer om denne forståelse af tilværelsen, som kommer fra Jesus fra Nazareth og over Paulus og Luther og Kierkegaard og Grundtvig. Vi skal bare skabe rammerne, og blive rammerne bedre af, at vi får et kirkeråd. Et kirkeråd kunne vel udstikke kursen? Kunne ikke det? Jo, altså det lønlige håb er der jo nogen, der har. Ja. Ikke? Jeg vil bare sige, et kirkeråd og så et efterfølgende kirkemøde, det er jo ikke for, at man når ret langt af den vej. Altså i Norge, der bruger man en uge på at diskutere et 700 sider stort skrift om alt muligt i indlands og udenlands. Og når man har i England et kirkemøde, så kan man ikke engang blive enige om at anerkende kvindelige biskopper. Altså det der gør vores, når vi har det her sådan lidt gråzone mellem kirke og stat, det giver os en enorm frihed. Det har det også gjort på skoleområdet. Og de andre nordiske lande, de misunder os det, at staten på en eller anden måde også giver os en frihed, så vi kan lave friskoler, privatskoler og andet. Og ligesådan, at vi i vores folkekirke jo har, og det er så et af de ord, jeg bruger af Poul Erik Søe for Uldum, frihed til forskellighed. Folkekirken allerede nu er rummelig. Vil den blive rummelig, hvis de 112 mest aktive skulle komme til sådan et kirkeråd og begynde, så vil det først eksplodere. Kan I ikke lige forestille jer forskellen mellem os her fra Nordjylland, og vi kommer til København og skal blive enige med nogen fra Lolland-Falster Stift. Vi har en rummelighed allerede nu, der er ingen grund til at ødelægge den, og det er det, jeg er bange for med det. Men vi får en form for kirkeforfatning, og så skal vi bare gøre den så minimal som muligt. Og den største opgave, det bliver at sørge for, at vi får moderniseret kirkeministeriet. Og det vil jeg personligt, hvis jeg skulle blive biskop, vil jeg kontakte andre biskopper, om de er den samme opfattelse. Der er jo ingen, der kan udtale sig på kirkens vegne, men vi kunne godt prøve at finde ud af, om vi var enige om, at for eksempel de komplicerede regnskabssystemer og andre ting, som er blevet pålagt kirken. Fordi det går en lige linje fra Personalestyrelsen og Finansministeriet, det hedder Moderniseringsstyrelsen i den nye regering, og så over folkekirkens, eller over Kirkeministeriets økonomikontor, og så ud, hvor man pålægger sognene disse regler og regnskabssystemer, som er fuldstændig umulige at arbejde med.
i et foreningsdanmark, hvor man altid har kunne lave et regnskab med kredit og debit, så er det blevet så svært, at man nu må hyre folk til det ude i menighederne. Og det kunne man jo starte med, i stedet for at begynde at snakke om kirkeforfatning og kirkeråd og kirkemøde. Igen, et kirkeråd og et kirkemøde er folkekirke for oven. Noget, der måske, så kan du godt sige, at man kan udstikke en kurs. Men i stedet for, så kunne man jo fra nedenaf, ud fra forskelligheden, diversiteten hedder det vist på moderne dansk, i den forskellighed, at det er den, der gør os stærke, ikke? At vi er så forskellige og alligevel kan leve sammen. Ja. Hvem skal styre folkekirken? Ja, vi har fået en ny kirkemester, som jo vist nok kom til at sige, at det var ham, der var leder af folkekirken. Men folkekirken, den styres jo af selvstændige sogne for neden, som vælger et menighedsråd, som kalder en præst. Og på den måde står for det kirkelige liv, går sammen i prostier, og det er en vigtig funktion. Og videre så har man jo også for nylig fået stiftsråd, og det vil sige, at der er et rådgivende organ i stifterne, som tager vare på stiftets liv, men uden at styre. Det er jo i vores sådan moderne management-tider, der er det jo selvfølgelig en meget, meget anderledes konstruktion. Men der er kun én herre i folkekirken, det er vor herre selv. Og i den forstand, så er der ingen, der kan styre. Der er sådan en meget, meget gammel historie om Rollo, der kommer til Paris. Vikingekongen der kommer slæbende med 5.000 vilde vikinger ned til der, hvor Notre Dame ligger der ilde. Og så kommer biskoppen frem, og borgmesteren eller kongen, og så råber de ud til Rollo og hans vikinger, hvem er leder her? Det er vi, lyder det fra en 5.000 tal i skare. Og det samme med folkekirken, vi er sådan set alle sammen ansvarlige og ledere i den kirke, vi har. Så har vi fra gammel tid en forbindelse mellem fyrsten, og det er derfor, at vores dronning er indskrevet som en del af folkekirken. Og det er selvfølgelig også for, kunne man sige, ligesom at fortælle os alle sammen, at det er vigtigt. Det her, det er noget, der er meget, meget vigtigt. Det er også gammeldags, og tyskerne vil sige, det er altmodigt, så hvad er det for noget med den forbindelse mellem kongehuset og kirken? Men det er de her værdier, som vi selvfølgelig godt kan slække på, men som vi godt ved inderst inde, at det er nogle meget, meget vigtige værdier. Så i vores tid, og det er jo spændende, at det hedder ikke længere kirkeministeriet. Det hedder Ministeriet for Ligestilling og Kirke. Miliki skal vi lære at sige. Miliki, det vil sige, at man sætter ligestilling foran kirken, kunne man så sige. Ikke? Altså man har nogle lighedsidéer. Men kirken fortæller, at de her lighedsidéer ikke bare kan gennemføres. Og det er det, som kommer sådan, og det kan vi jo i alt det smagværdighed grine lidt af, at nu skal vi alle sammen have det samme personnummer, og der kan komme 4 forældre på en dåseattest. Altså det her lighedsmageri i vores samfund. Der fortæller kirken, at på en eller anden måde er vi alle lige, men først er vi frie i troen på Kristus. Så er vi sat frie, fordi vi er bundne til hinanden. Og det er sådan nogle ting, sådan nogle små ryg, der sker i vores samfund. Og pludselig er der nogen, der sådan ligesom vil sige, nu skal vi have nogen til at lede folkekirken, nu skal vi have et kirkeråd. Og der er ingen, der kan udtale sig på folkekirkens vegne. Man kan udtale sig på egne vegne, som det døbte barn, man nu engang er. Og det er jo en fantastisk styrke. Tænk, at der er et sted i vores samfund, hvor der ikke er nogen menneskelige ledere. Det er jo netop derfor, at vi ikke har en pave. Altså valgmenighedspræsten i Rom, som har en lidt større menighed end jeg, jamen ham anerkender vi jo ikke, fordi vi igen alle sammen står lige over for Gud. Det er den ultimative ligestilling, kunne man sige. Hvilken rolle skal menighedsråden have i fremtiden? Altså,
Jeg mener faktisk, at menighedsrådene også, vi talte om det, da vi kørte herop til Thy, at vi er jo i en situation nu, hvor der ikke er skoler i alle sogne. Det er jo første gang på grund af de her store skoler, der kommer rundt omkring i områderne. Og derfor er menighedsrådet, efter min mening, skal menighedsrådet være sammen med de andre folkelige foreninger. Det, som man i gamle dage kaldte for et sogneråd. Fordi menighedsrådet skal være med til at varetage sognenes tarv. I en pressesituation, hvor der pludselig ikke er en skole mere, eller hvor skolen bliver nedlagt, jamen der kan menighedsrådet, og der kan for den sags skyld præsten, og det vil have sket flere steder, også være med til at gå ind og eventuelt danne en friskole for at bevare indholdet i det sogn, man nu engang er. Så menighedsrådet har ude i landdistrikterne en utrolig stor indflydelse. I de store byer, jeg har været forstadspræst, kan man jo på frivillig basis jo også godt lave nogle ting sammen. Men der har været visse centralistiske tendenser. For nylig er det blevet foreslået, at provstierne skulle have større magt og kunne udstikke visioner, og man skulle have visionsdebatter. Men igen, sognene er forskellige, og menighedsrådenes fornemste opgave er jo at tage vare på det område, hvor kirken nogle gange er, og det folkelige liv der. Og man kan godt gå sammen frivilligt, arbejde sammen, have fælles økonomi, kontor, men man skal bare være klar over, at så afgiver man noget af selvstændigheden. Så menighedsrådets selvfølgelig fornemste opgave er at passe på kirken, at kalde præsterne og sørge for rammerne om det kirkelige liv. Men som det ser ud i dag, er menighedsrådene også en kulturbevarende institutioner. Jeg vil faktisk sige, at ude i befolkningen, der er menighedsrådene dem, der laver et stort kulturelt arbejde. Både for unge og ældre. Både med ungdomsgudstjenester, med foredrag, med koncerter, med undervisning af minikonfirmander, med babysalmesang. Altså alle de her kulturelle aktiviteter, som i den sidste ende udspringer af samarbejde mellem kirkebetjening, præst og menighedsråd, det er også kulturbevarende. Hvor er folkekirken på vej hen, set med dine øjne? Jamen, jeg tror faktisk, at folkekirken går en lys fremtid i møde. Dem har vi ikke sagt, at der ikke er utrolig store udfordringer. Men folkekirken står netop som folkets kirke, og er vi i stand til at kende vores besøgelsestid, også forny os og holde fast i traditionerne, jamen så tror jeg faktisk, at folkekirken er godt på vej. Men det er klart, at der er store udfordringer. Det er klart, at når også medlemstallet falder, så vil det også give os økonomiske udfordringer. Så der er masser af udfordringer, men det for mig er i hvert fald helt afgørende, hvad vej man vælger. Vil man vælge at gå den vej, som vi altid har gået med at udvikle både store og små sogne fra neden, så tror jeg på en lys fremtid. Men hvis man begynder at sige, at de her små sogne sådan ikke har en eksistensberettigelse, foretager salami-taktikken og rationalisere og effektivisere, alt det, som vi kender fra regionerne og andre steder, jamen så tror jeg, at folkekirken får svært ved at bevare dets folkelige appeal. Hvad vil det sige at udvikle folkekirken fra neden? Jamen det vil sige det, som jeg ofte har sagt, at man går fra at være en service- og funktionskirke til at være en folkekirke. Det vil sige, at man engagerer folket i det kirkelige liv. Jeg har nogle gange underholdt med, at jeg holdt foredrag for samtlige menighedsrådsmedlemmer i Lolland-Falster Stift.
inklusive præsterne og provsterne og en afgående biskop og en ny. Og der blev jeg også spurgt, hvordan det aktiverer. Og så var jeg nødt til at sige, jamen det gør man ved at have et fælles projekt. Og jeg spurgte, hvor mange her kan kalke med hvidt kalk. Ud af de 200 var der 180, der kunne kalke med hvidt. Hvor mange kan kalke med rød kalk? Kirkerne på Lolland-Falster er jo røde. Det var der også 180, der kunne. Så sagde jeg så næste år til pinse, så går I sammen og laver et kalkelav. Og så kalker I kirken og sparer de 35.000. Og dem, der ikke kan kalke, de laver pinsefrokosten, der er pinse lørdag. Og så om søndagen, så kan I gå i kirke med rød kalk i hår, og det er også pinsens farve. Og så kan I dermed være en del af det fællesskab med at kalke kirken. Så var en, der spurgte, hvad så hvis vi falder ned af stillads? Så sagde jeg, så er det helt sikkert, at de kommer direkte op i himlen. Men der er nok ikke 70 jomfruer til jer i kristendommen. Men det er den måde, man kan aktivere folk. Mit yndlingseksempel har jeg fra Rudolf Arndt, den afgående biskops far, der engang fortalte, hvordan man skulle aktivere folkekirken. I Mark Twains Huckleberry Finn skal Huck Finn, han skal male et plankeværk fra en by til en anden med en hvid farve. Han kan godt se, at han bliver aldrig færdig. Men ved at få gjort det mondænt og populært og male, pludselig har de malet det her plankeværk. Og det er den her begejstring, synes jeg, som vi skal have for folkekirken. Det er sådan, man kalder det eureka. Og det får man, hvis folkekirken tager vare på de her ting, engagerer folk. Og vi fra kirken, som arbejder i kirken, underviser folk på alle mulige måder. Man kan ikke forstå vores kultur, vores film, vores litteratur, vores historie, vores musik, hvis ikke det er på en eller anden måde udsprunget som en protest mod kristendommen, eller som en del af kristendommen. Og igen er det også, og det er det vigtigste, det er ikke alt det struktur og alt det andet. Nej, det vigtigste, det er, at vi også fortæller den historie. Men at vi også er parat til at kalke, hvis det er det, der skal til. Og folk i Danmark har jo altid taget vare på deres kirke. Det har jo altid været folkets hus som sådan. Og hver mands hus, har man sagt. Og det er det, vi skal have tilbage, og det er det, vi skal forstå. Og så går folkekirken en lys fremtid i møde. Hvordan vil du skrive den form for arbejde ind i en ny kirkeforfatning? Det kan man ikke. En kirkeforfatning, den må bare lægge rammerne omkring det, Knud. Men man kunne jo appellere til en øget frihed. Altså netop det, jeg siger, fjern de administrative byrder. Og at man så i stifterne, i provstierne, i sognene, har det for øje, om ikke man kunne gøre tingene lidt mere fælles. Det får man ikke ud af en kirkeforfatning eller et kirkeråd. Når svenskerne mødes til de her kirkemøder og kirkeråd, så handler det jo om at lave større og større strukturer. I Göteborg, hvor jeg kender den kvindelige næstformand i den svenske præsteforening, en diakon, som arbejder med fællesskabet i menighederne, jamen der er man gået fra 36 pastorater ned til 8, og sognene eller pastoraterne er nu op på 20.000. Enhederne er blevet på 20.000. Og så kan man ikke skabe nærvær og fællesskab. Det er det, der er sket i Sverige, da man har adskilt kirke og stat, har lavet kirkeråd og kirkemøde. Så diskuterer man rationalisering og effektivisering, og hvordan man kan gøre det. Og det er salami-taktikken. Så siger man, at det sogn har ingen berettelse, det nedlægger man. Det sogn har måske heller ingen berettelse. Hvis vi nu laver store enheder, så vil alting blive godt. Og så vil jeg gerne sige, så falder dåbstal. Dåbstal er faktisk højest i de små sogne. Og det er dåbstallet, der er afgørende på længere sigt. Hvad betyder sognet for dig? Sognet for mig er fra gammel tid udgangspunktet for det kirkelige liv. Og hvis ikke man har sognet som udgangspunkt, så kommer alting til at flyde. Vi kan ikke lave store enheder i provstierne eller på stiftplan. Sognene
er det sted, hvor menneskene bor, hvor kirken er. Og det er det, som er udgangspunktet for den danske folkekirke. Hvorfor vil du være biskop i Haderslev Stift? For det første, fordi jeg i 25 år har arbejdet med det folkelige Danmark. Og når man har haft meninger om folkekirken, og folkekirkens udvikling og folkekirkens fremtid, og har blandet sig i debatten, og lige for øjeblikket er næstformand i den danske præsteforening og sidder tæt, selvfølgelig på det, der sker i folkekirken, så har man også en forpligtelse til at stille op, når gode folk fra hele Haderslev Stift, når præster og menighedsrådsmedlemmer spørger en, fordi så har man en kirkelig forpligtelse til at også at sige ja, og se om det man nu engang kan tilbyde, den erfaring man har fra en stor forstadssogn i Odense, fra en stor højskole på Midtfyn, med alt det organisatoriske og økonomiske og pædagogiske arbejde, der var der, og så nu helt ud i det yderste led, helt ud i en lille valgmyndighed oppe i Vestjylland. Hele den erfaring er det, som jeg kommer med, og som jeg vil stille til rådighed, netop som et tilbud om ledelse, men ikke som en, der vil skygge for sognenes liv. En biskop skal lede, men ikke skygge.